Hvad så, velkommen til Max. I dag skal jeg vise jer mit inventory, som vi har fået doneret af USA, en rigtig god ven. Og vi starter her. Vi har fået en fed 5.7 Monkey Business med sticker på her. Jeg tror den er field tested. Den er, jeg skal lige gå ind på en, se om man kan, ja, se om de stat track. Stat track, nej det tror jeg ikke, nej. Nej, den er ikke. Jo, nu tjekker vi lige. Ja, den er ikke stat track, men den er fed. Så vi får sådan en Case Hardened AK-47 her. Den er også rigtig fin. Den er super. Og så har vi fået doneret en kniv i dag. Også af USA. Og så en frontside Misty. Den er også pisse fed med sticker og det hele. Og så har vi også den her fik vi af Daniel Stat Track. Den er også fed. Og så fik vi den her Shaped Off. Den fik vi også af Daniel, mener jeg. Så fik vi den her Daniel, sådan en Glock. Og så fik vi den her Daniel, mener jeg. Det var fordi han vandt 100 euro i et bet. Fik vi den her Daniel. Og så fik vi den her Daniel. Og så fik vi den her af Daniel. Men vi kan blive ved. Fik vi den her i USA eller Daniel, det kan jeg ikke huske. Så fik vi den her Daniel. Og så fik vi den her Daniel. Og så fik vi den her Daniel. Det var lidt sådan mit inventory, ja. Så husk at like videoen, og vi ses i næste episode.